Vi er lige kommet til det første bjergpas og har mødt solen. Og skal nu ned til at have den første nedkørsel. Vi har endnu ikke set noget elefantlort, så det var nok en and. Ja, det er sgu ikke helt god. Okay, bye-bye. What's up, Doc? Cola. Det var sgu fint nok, da jeg hen. Det var bare, der er lidt piver. Jeg gælder ikke bare en cola. Okay.